en smule i rækkefølgen her. Det er 358, vi går ind i her. Den store mand, hvad hedder Trafiners. Så blev det. Og det havde bestemt, at det her, vi skal overtage. Så kunne vi få. Kan vi få det? Da vi så puttede det i om eftermiddagen, så var det ikke godt. Så havde vi nok fået det der, så havde det sgu været for sent. Den der tot. Kraftig side er det jo nok, jamen det er et hoppeføl, men den vender flot i halsen.
har et stort og flot sadeleje og velfungerende overlinje samt en muskuløs bagpart. Bevægelsen er takt fast i skridt, den er smidig og rummelig gående i trav med god aktion og rigtig godt op ad bakke tendens, og den har også en god pelopp i god bæring. Og dette følge vil dommeren gerne se i finalen. Tillykke op på gensyn. Så er det 300. Thank you.